Hej, i dag skal vi lave nogle kantarelmadder. Her der skal jeg sådan nogle løg, så det skal skæres rigtig fint. Nu skal der noget smør på. Så putter vi løgene på, og lidt rundt i det. Så skal der kantareller i. Så skal det røres rundt. Røre. Så skal der fløde i. Så skal der rimelig meget fløde til. Så skal der salt i. Så skal det bare stå og simre lidt. Og så skal man bare til at smage. Så nu vil man smage det her rigtig dejlige. Så siger jeg velbekomme. Håber klassen kan lide det. Lækkert.